og velkommen til en anden vlog. I den her vlog er det en lidt mere spændende vlog end den første, jeg har lavet. Men i dag så skal vi ud og rejse. Mig og min familie, vi tager til Japan og Korea. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige mere. Ja, jeg har lige været nede at træne og været i bad, som I måske kan se. Og vores taxa er her om 10 minutter. 5 minutter, tror jeg. Glem det. Den er her nu. Så jeg kommer til at lave en lille æstetisk montage af vores tur derhen. Så vi ses igen lidt senere. Bye. Åben kuffert. Det var underligt. Det var virkelig underligt. Det er første gang, jeg har fået at vide. Jeg føler mig helt speciel nu. Jeg ved ikke, om I kan høre mig særlig godt, men vores fly er 11 timer lang. Det er ikke så slemt. Og vi er over halvvejs. Vi er landet i Japan. Vi er nu landet i Japan, og vi venter på vores tog. Klokken er sådan 14:08, og vi venter stadig på vores tog. Men flyet gik fint nok. Jeg lavede ikke særlig meget andet end sov og læse og hørte musik. Men ja, så jeg ser jer, når der sker noget spændende. Ankommet ved hotellet efter en lille togtur. Hvad hedder det nu? Og det her hotellet. Wow. Og så her er der toilet og badekar og bad og sådan noget. Ja, det var det for den her vlog. Jeg håber I nåede at se med, og ja, jeg kommer til at filme mere angående sådan selve turen. Så ja. Vi ses i den næste. Bye bye.